Hvad er definitionen på en truet dyreart? Jamen, en truet dyreart, det er jo en art, hvor der ikke er særlig mange individer tilbage i naturen, og man kan se, de er på tilbagegang. Og man har så forskellige kategorier inden for en truet dyreart. Hvor den værste kategori, det er, hvis de er kritisk truet, og de havner på den såkaldte rødliste. Og det er, når der simpelthen er så få tilbage i naturen, at man er bange for, at bestanden ikke længere kan reproducere sig selv, og der vil blive indavlet, fordi der er så få forskellige gener tilbage i bestanden. Hvilke dyr er for eksempel det? Jamen, altså lige nu laver vi rigtig meget arbejde på regnskoven i Indonesien. Og der er rigtig mange arter, som er truet, fordi regnskoven bliver fældet. Et dyr, vi har sat fokus på i vores kampagne, det er Sumatra-tigeren, hvor der kun er omkring 400 tilbage i naturen. Og den er jo så kritisk truet. Og man ved jo, det er meget svært at sige, man kan jo ikke vide præcis, hvor mange der er tilbage i naturen, for de lever ude i regnskoven, og man kan ikke lige sådan gå ud og tælle dem. Har du nogle idéer til, hvordan man kan hjælpe truede dyrearter? Ja, men det vigtigste, man kan gøre, altså nu er det jo så forskelligt på dyreart til dyreart, ikke? Men det vigtigste, man kan gøre, det er at beskytte det område, hvor de bor. I Indonesien bliver der lige nu fældet, hvad der svarer til 9 olympiske svømmebassiner i minuttet af regnskov. Og det betyder jo, at de dyrearter, der lever i regnskoven, deres leveområde bliver indskrænket hele tiden og meget, meget voldsomt. Og det går ud over den måde, som de jager på, eller som de lever og skaffer føde på. Sumatra-tigeren er en af dem. En anden er orangutangen. Der er nogle næsehorn, der hedder Sumatra-næsehorn, som også er ekstremt truet. Der er skovelefanter, der er trækænguruer, så en hel masse pattedyrarter, som kun lever her, som hele tiden får indskrænket deres leveområde. Og det er jo det, hvis vi skal redde de her dyrearter, så skal man stoppe med at fælde den skov, som de lever i, og som de er afhængige for at kunne overleve. Er mennesket med til at gøre visse dyr truede, og hvordan? Ja, at mennesket er jo en af de største faktorer, der truer dyrearter. Mennesket og klimaforandringer, som jo lige nu også er menneskeskabte i meget høj grad, de klimaforandringer, vi ser. Men det er jo historisk de ting, som truer det. Hvordan påvirker truede dyrearter økosystemet? Jamen altså, alle dyrearter er jo en del af økosystemet, ikke? Hvis der forsvinder ligesom en brik i økosystemet, så går det også ud over de andre brikker. Og det er både altså, et rovdyr. Dyrene er afhængige af at blive reguleret bestanden, ikke? Så der ikke bliver for meget af en slags dyr. Så hvis der forsvinder et rovdyr, så er der måske nogle andre bestande, som svulmer op. Og så er der ikke føde nok til dem, og så dør de af sult, ikke? Og det kan også være et byttedyr, der bliver udryddet, som så går ud over rovdyret. Naturen hænger jo sammen, og alt påvirker hinanden. Er der specielle steder i verden, hvor der er flere truede dyrearter end andre, og hvorfor? Så de steder, hvor menneskeheden ligesom er trængt mest igennem, ikke? I Danmark har vi jo udryddet en lang række af de dyrearter, som var i naturen i løbet af de sidste 100 år. Der er ikke særlig mange dyrearter tilbage i naturen i dag i Danmark. Og nogle af de dyr, der er også truet eller på vej til at blive truet. Haren for eksempel er et eksempel på et dyr i Danmark, der ikke har det særlig godt. Ulven er et dyr, der er blevet udryddet. Bjørnen, vi går tilbage og ser, hvad er nogle dyr, vi har udryddet her. Så Danmark er et typisk eksempel på et land, hvor vi har ødelagt næsten alt den natur, der er, fordi vi vil indvinde det til landbrugsjord og har lavet landbrug i stedet for natur. Og det er den udvikling, vi ser rigtig mange andre steder i verden i dag også, ikke? I Brasilien, hvor de indvinder mere og mere regnskov for at lave landbrugsjord, og i Indonesien, som jeg lige nævnte, hvor de gør det samme. De steder, hvor dyrearterne traditionelt har haft det bedste og den største biodiversitet, det er jo for eksempel i Afrika, hvor der er rigtig mange dyrearter, men der bliver dyrene jo også presset af en voksende befolkning. Hvor mange dyrearter igennem tiden blev udryddet på grund af mennesket, og hvilke? Arterne, vi snakkede i Indonesien, ikke? Nogle arter, som for nylig er blevet udryddet i sidste århundrede, det er jo Java-tigeren og Bali-tigeren, hvor Sumatra-tigeren så er den eneste tiger, de har tilbage i Indonesien, ikke? Og der nu kun er 400 tilbage, og den også er på vej til at blive udryddet.